Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Det var en elev. Og det tager bare kontrol. Hvad er det, du sagde? Ja, jeg har ikke. Jeg lavede arbejde og rejse. Jeg tænkte ikke sådan, det var ikke sådan en stor rejse. Du gad ikke, eller hvad? Eller? Jo, det tror jeg, men der var andre. Du var det, sagde du?